Velkommen til et andet afsnit af rejsen. Og ja, velkommen til alle lytterne og dem, der ser med derovre. Det er for det meste folk, der lytter. Lige nu sidder jeg på en borgmesterskontor, og <laughs> det lyder ret sygt, fordi... Jeg det er jo bare ikke sådan nogle fine selskaber, jeg normalt bevæger mig i. Um, og så har vi altid brugt sådan noget som borgmester og minister som sådan et ord, og vi bare siger for sjov til folk. <laughs> så siger vi så, at um, du sover borgmesteren, eller et eller andet, hvis mm. der er en person, der sover meget. Og sådan noget. Så uh, nu, nu er det jo en rigtig borgmester, vi har her. Uh, og velkommen til, Christina Hansen. Tak for det. Og Hvordan vil du sige til. det andet efternavn, du har, eller mellemnavn? Kvirosjak. Sådan der. Ja. Det er bare, fordi jeg, prøv, jeg, jeg gad ikke at prøve. <laughs> jeg tænkte, det ville gå helt øhm, galt. det, der har været ret interessant, det er, at ø, yngste borgmester nogensinde mm -hmm. i en aller af 24. Du når så lige at blive 25, ikke? Ja. Yeah. Altså prøv at forestille, jeg var opvokset et bestemt sted og en bestemt miljø. Mine forældre fra Montenegro ikke sådan noget. Min far har, før, før mig, min far har og mor har været rigtig meget på kommunen. Og kommunen mm -hmm. for mig er et rigtig negativt lavet yeah. ord. Du har sikkert også en masse borgere, som du skal prøve at deal med i forhold til den uh, klasse af society. Um, så kommunen har altid været sådan et... åh, kommune, oh, kommunen du. Ikke? De fleste har det jo ikke godt, når de skal besøge kommunen. Ja. Altså Når man skal involvere kommunen, ja. så er der noget galt. Præcis. Og det 10, siger jo også fald, lidt om ikke? den turbulente barndom, jeg har haft. Men, yeah. øh, men kommunen for mig, øh, jeg sagde til min mor, at jeg skulle på, kommunen på mesteren i Holbæk, så havde jeg glemt det der sådan noget, Så øh, det er meget sjovt at sidde her, og vi kommer til at have en lang samtale om øh, din rejse og sådan noget. Men, øh, men lige inden vi starter, så, øh, så er der jo mange øh, drenge ude på blokken, på betonblokkene, der spørger, hvor meget koster den kæde, du har på der? Åh, oh, den er dyr. Ja? Jeg har aldrig faktisk, jeg ved ikke, hvad den koster, men mm. den er meget tung, og den er lavet af guld. Okay. Øhm, og den er jo lavet til altså jeg er den første kvinde der nogensinde har været borgmester i Holbæk så den er jo lavet til mænd og I er jo bare tit i hvert fald større end vi er ikke. Mm. Øhm, så den er enormt stor så første gang jeg tog den på, jeg stod lige herovre der gik den mig sådan helt ned til knæet og så kiggede jeg på min sekretær, og hun kiggede på mig og var sådan... Gik den seriøst hele vejen? Der. Helt ned. Den ej, ej. Helt ned. Altså rundt om, helt ned til min knæ. Okay, okay. Og hun var sådan, Dårlig billede. Det går ikke det der. Det, ja. det går jo ligesom ikke. Og så endte med, at vi har lavet den nu på en måde, hvor den bliver sat fast på min skulder uh -huh. og går sådan ned på ryggen, mm. så den får sådan en ret feminint, fint touch. Ja. Øhm, men det er faktisk også, fordi den er så tung, at hvis den kun er foran, ja. så føler jeg, at jeg falder forover. Men hvis okay. den er bagpå, så bliver jeg bare meget sådan ret. Så den er jo ret dyr, hvis den er i guld, ja, ja. Og er så tung. kan godt hele tiden sige, at den koster mange penge. Men altså, det, er jo, det vil jo gøre alle rapperne i New York med de, det er ingenting, det er, de har. Men ja. den er kæmpe stor. Men jeg må ikke engang have den med hjem, jo. Hvorfor? Så er de fuld af den. Den skal blive her på Rådhuset. Okay. Så der er mange, der sådan, tror, når de besøger mig, sådan, kan vi så se? Altså, ja. ej, det kan ikke det var det første, jeg lagde mærke til, da jeg skulle researche lidt på Instagram og sådan noget. Så var jeg sådan lidt, kom, I'm big chain, du var, <laughs> shiner på folk. Ikke? Det var sådan noget. okay, okay. det er okay, det, det, kan jeg godt lide. Hvad hedder det? Jeg går jo heller ikke med den til hver dag. Nej, nej, altså, men det skal du jo. Er det, jo. Rimel, det er jo det, der mening, jo. Det er meningen. Det er meningen, at du skal komme ind på, <laughs> på kontoret og så bare flaske fra hjertet af. Altså, din street creator respekt, der vil gå helt op. Ja, og på men den er rimelig høj jeg kan mærke da der lige da du da vi kommer ind og du lige fører mig ind og sådan noget, så du, du er ikke der. hvordan er den følelse egentlig kan du mærke en stor forskel fra at der du bare mm. var dig og, og blev borgmester? ja kæmpe stor altså jeg var jo som du også siger 24 ikke? Jeg blev mm. 25 år øhm, den dag faktisk er. Sådan rigtigt for at vide, at jeg bliver borgmester. Ikke? Øhm, og, og jeg har jo bare hele mit liv følt mig som en helt almindelig pige for Holbæk, med et helt almindeligt liv, helt almindelige forældre. Øh, alt omkring mig er, er ikke så ekstraordinært. Øhm, og jeg følte faktisk ikke, da jeg blev borgmester, at der skete en forandring med mig. Men jeg kunne mærke på de folk, jeg mødte, jeg kunne mærke på mine venner, jeg kunne mærke på min familie, at pludselig så, så var der noget, der forandrede sig. Øhm, mine venner var i tvivl, om de kunne tillade sig at ringe, eller om jeg havde fortravlet. Øh, folk, hvis de nu skrev til mig på Facebook, så havde de en idé om, at der sad en sekretær og svarede for mig, og det er jo altså bare mig selv. Så den måde, folk så mig på, mm -hmm. ændrede sig. Men jeg, jeg forandrede mig ikke som det menneske, jeg er. Øh, og derfor var det faktisk også ret hårdt i starten, fordi jeg havde jo brug for, at folk var normale omkring mig, fordi alt her, altså bare, at jeg skulle have mit eget kontor, det har jeg jo aldrig prøvet. Mm -hmm. øh, så alt arbejdsmæssigt forandrer sig for mig. og Jeg havde jo bare brug for nogen, der var normale, som jeg kender, og som kender mig som den, jeg er. Mm -hmm. Så jeg må sådan sige til dem rimelig hurtigt, at I må ligesom ikke begynde at forandre jer, bare fordi jeg har fået en ny titel. Jeg er stadigvæk bare mig. Ikke? Mm -hmm. Du har fået mere travlt i hvert fald. Ikke? Ja. Men det er ret interessant, det du siger med, at folk omkring en eller så det er jo også rigtigt. Jeg plejer jo altid at sige det her med, at det er så nemt at sige til en person, som laver et eller andet, der er sejt i andre folks øjne, mm. at han har ændret sig eller er blevet arrogant. Fordi det vil de jo aldrig sige til Morten, der arbejder med i kassen ved Netto. Mm. Han kunne i princippet godt ændre sig at blive og blive arrogant, men der vil jo aldrig nogen, der vil tænke over, fordi de Nej. ikke ser det som et prestigefyldt et eller andet. Nej. Men lige så snart du bliver et eller andet inden for en eller anden branche. Mm. Så har folk rigtig nemt ved at pege fingre og sige, om du er blevet sådan her. Yeah. Men altså, hvad har jeg ændret? Jeg er stadig mig selv. Jeg har måske I fået findes. lidt mere travlt. Yeah. Så det er ret interessant, det du siger. Det har yeah. jeg tænkt selv meget over. Jeg kunne jo ikke finde ud af det i starten heller. No. Jeg gik på at folk stod og Ja. Yeah. Og så var jeg sådan direkte fra gaden så jeg var sådan, hvad glår du på? Yeah. Og folk sådan, hvad mener du? Er det ikke dig, der, der laver det der? Så jo, men hvorfor smiler du så ikke? Hvorfor går du ikke over og siger yeah. et eller andet? Hvorfor Ej, står hej, du altså. bare og bare glor på mig? Så det skulle man også... Jeg ved det ikke. Jeg har, jeg har lært lidt, hvad for en slags ansigt ansigtsudtryk folk ja. giver, når de måske genkender en. Jeg synes noget af det der er lidt, der hvor jeg tror jeg har været, ja. eller jeg ved, jeg har været ja. heldig. Det er, at øh, jeg er jo ikke blevet sådan landskendt Nej. på den måde. Jeg jo. er blevet borgmester i Holbæk, ja. øhm, og rigtig mange af borgerne i Holbæk, de kendte mig jo i forvejen. Så, så, så jeg var ikke sådan et nyt ansigt Der pludselig var kendt Jeg var mm. bare Christina der så var blevet borgmester okay. Så hvis jeg for eksempel er på diskotek Så øh, står de ikke og sådan kigger og lurer Han i hjørnet og nej, nej. peger så kommer De kommer de over hen de og er sådan Hej og skal vi drikke <laughs> altså, altså de, ja, ja. Nu er det ikke så tit jeg er på diskotek vel? Nej, nej. Men hvis jeg møder dem i gaden ja. på for eksempel, mm. Så hilser de Og før corona kom de hen og gav hånd Og mm. Øhm, altså, de er ikke så generte over for mig, som jeg tror, nogen rigtig kendte mennesker vi vil opleve. Ja, ja. Men det er også det, jeg tror, du vinder ret meget på. Den her jordnærhed og den udstråling, du har, alle de her forskellige ting, øh, at man kan relatere og identificere sig med, med, dig. Derfor har man da også lyst til at stemme. Mm -hmm. øh, tak. jeg, kunne jo først, ja, men jeg kunne jo først stemme altså, ret sent, for jeg fik først dansk pas for nogle få år tilbage. Okay. Så da jeg lige pludselig skulle op og stemme, så var der sådan, hvad stemmer jeg på? Mm. Jeg har jo altid været sådan en politiker, den ene eller den anden, det, yeah. det er, hvad det er, jo ja. ikke? Især når man opvokser i sådan et miljø som jeg er, mm. så får man bare hurtigt den der, han det er lige meget, jo. Yeah. Hvad hedder det? Uh, når jeg tænker tilbage og researcher lidt på dig, så er der sådan et ord, der kommer frem, yeah. <laughs> det hedder buksevand. Ja, fedt. Hvad kunne du fortælle om det Øhm, Hvad siger det om, <laughs> uh, om din start på alt muligt? Jeg har ikke givet nogen bukservand nogensinde. Nej, du har fået en jeg masse. Jeg har fået bukser. Ikke meget. Ikke meget. <laughs> ikke meget. Nej, det har jeg ikke. Nej, det var fordi, øh, jeg tror faktisk, det er et af de allerførste interviews, jeg giver. Mm -hmm. øhm, da jeg blev borgmester, så fik jeg et råd øh, af min allerbedste veninde, fordi jeg var så bange for at miste mig selv i jobbet, sådan, fordi okay. jeg skulle arbejde meget. jeg skulle, Der var alle mulige, der havde holdninger til, hvad jeg skulle. Og så siger hun bare, bare vær dig selv. Du skal bare altid være ærlig. Mm -hmm. Og så er det første interview, jeg skal give, af et af dem, en Og de siger, at vi skal hen et sted, der betyder noget for dig, Christina. Og vi tager til Østre Skole, som er min folkeskole, og som jeg husker som virkelig en af de bedste tider i mit liv. Jeg elskede at gå i folkeskole, og... Særligt alt, der handlede om at have venner og sådan Jeg elskede det bare. Og vi kommer ind der i skolegården, og så får jeg sagt, øh, fordi der var sådan nogle store fontæner, mm. så journalisten spørger sådan, hvad er det, så får jeg sagt, Jamen det var der vi fik buksevand for det gjorde vi, fordi sådan var det, og det var faktisk nu ved jeg ikke om du har en Mensa endnu, men nej, det. Og om faktisk... nej, nej. en fra hans klasse, yeah. det var de var nogle af dem der var lidt nogle rødder, yeah. og de gjorde det, de gav buksevand okay. Æm... Så er det er ham du har fået buksevand? Ikke Mensa, han no. gjorde det, men nogle af hans, nogle af de der kammerater, han havde gjorde det, okay. Æh, og det får jeg ligesom sagt, og fordi jeg havde jo, jeg skulle være ærlig, så det siger jeg. Og dagens, så står der bare, at <skrællet> landets yngste borgmester eller, har ja. fået buksevand. Og det har jeg også, men ikke sådan, hver men gang, jeg gik i skole. det var ikke gange, det, der, det, der gjorde sku. sådan, at nu skal vi uh, have retfærdighed, og nu skal <skrællet> vi uh, det, uh, op og lave om på uh, buksevandsreglerne og sådan noget? Det var det ikke. Nej. Du er opvokset i Holbæk, ja. hvilket er ret uh, interessant, når man tænker på, det så, at du så er en med at blive borgmester i Holbæk. Mm. Det er jo en ret god ting, tænker jeg, at du ja. kender lokalsamfundet kender så godt. kender hvert et hjørne, ikke? Uh, da du kommer herhen, så er det noget med, at det er den fattigste kommune. En yeah. af dem i hvert fald. Nej, det er, altså, det er det, den da jeg fattigste. Altså, på sjældent eller I Danmark? I Danmark. Ja. Okay. Det skal vi lige tilbage til. Ja. Bagefter. Æh, hvad du siger lige før, at du har haft en meget normal opvækst, og du, hvordan, vil, hvordan vil du betegne sådan din opvækst og Holbæk også, hvis du skulle give en, uh, en kortere version af yeah. ja. <laughs> det? Ja, altså Det kan okay, jo blive det kan blive, kan blive lang. rigtig langt ja. jo, ikke? Altså, øhm, det er måske forkert egentlig at sige, at jeg har haft en normal opvækst, for det tror jeg ikke, jeg har. Men jeg ja, har hvad haft en, Ja, det er også svært, ikke? Men jeg har haft en meget tryg opvækst. Mm. Øhm, det var lidt sjovt for mig at høre, at du kommer fra Montenegro, fordi yeah. min far har tre år af mit liv boet i Albanien og været udstationeret der, okay. arbejdet der. Ja. Øhm, og jeg kan huske, at det var fra 2000 og så til og med 2002, så jeg var ikke så gammel. Øhm, og jeg kan huske, at der var mange omkring min mor og jeg, der også var tilbage her i Holbæk og boede her, der mm. syntes, at det var mærkeligt, fordi hvordan kunne min mor undvære min far, og hvordan kunne vi ligesom få tingene til at lykkes? Øhm, og det, det jo har gjort ved mig, det var, for det første har jeg set, hvad ubetinget kærlighed er, fordi mine forældre, de elsker hinanden ubetinget, så øh, min far han havde en drøm om at skulle til Albanien og arbejde, min mm. mor gav ham frihed til det, omvendt så viste min mor jo også over for sig selv, og mest over for mig, at hun kunne godt klare sig uden en mand. Hun kunne godt klare sig med med mig og på den gård, hvor vi boede. Vi boede på sådan en lille, lille gård. Ikke? Øhm, så jeg så jo ret, en ret tidlig alder, at øh, man som kvinde kan, hvad man vil. Øhm, fordi det viste hun mig. Mm. Så, øh, så jeg tror bare, jeg har aldrig været i tvivl om, at øh, vi var der for hinanden, og vi passede på hinanden, men vi gav også hinanden plads til at leve de drømme, vi, mm. vi havde. ikke. Mm. Øhm, så kom min far hjem fra Albanien, og... Øh, og han var meget i Montenegro og Kosovo også og sådan noget, Makedonien. kommer han hjem, og øh, så bor vi der, og jeg mm. starter i gymnasiet, og får mit første job i byen, og er med til at starte en bar lige hernede på hjørnet faktisk, og ja har bare et dejligt ungdomsliv, øh, og så ændrer det så lidt, øh, fordi da jeg så er færdig i gymnasiet, der tager alle mine venner, hver og en råber stå, de tager til København, mm. øh, og jeg, jeg var egentlig også på vej, man kunne bare virkelig mærke, at det havde jeg ikke lyst til. Jeg havde ikke lyst til at flytte fra Holbæk. Øhm, hvilket gjorde, at jeg kom til at føle mig enormt underlig. Fordi det var det, man gjorde som ung i provinsen. Når man var færdig med ungdomsuddannelse, så skulle man bare til Storbyen. Men jeg ville bare gerne blive i Holbæk. Øhm, mm. og uden, jeg vidste ikke rigtig, hvad det var. Jeg vidste bare, at jeg følte, at det var her, jeg hørte hjemme. Og ja, så jeg blev boende tilbage i Holbæk, da alle andre flyttede og købte lejlighed her. Og blev drillet af mine venner med et smil i øjet om, at de synes, det var vildt underligt, ikke, hvad jeg skulle der. Og hvorfor kom jeg ikke til København sammen med dem? Øhm, det ville jeg bare ikke have hørt til her. Så blev jeg. Men det er ikke noget, du fortryder, hvad? Nej, aldrig. Jeg har aldrig fortrudt det. Aldrig mm. nogensinde. Det eneste, der har været hårdt, det var, at jeg læste i København i ja, en del år på universitetet. Ja. Og der lå jeg jo og pendlede. Ja, men det er ikke så, det så med... langt væk igen. Nej, det var mest det der med, at du ved... Når de andre var på fredagsbar ja. eller skulle i byen, mm. så skulle jeg huske at altid komme med det sidste tog hjem. Ja, ja, precis. Og der går jo bare ikke nattog her, vel? Men så. det har måske også givet dig den der, hvad kan man sige, struktur. og Disciplin. Meget sådan, det er det, det, jo ja. ordet, jeg faktisk lidt efter. Disciplin, ja. og det skal man om noget have i, i din stilling. ikke? Jo. Men jeg var altså... splittet dengang, kan jeg huske sådan. Jamen, det er det var man svært. også i den alder, jeg tænker, at det er alligevel nogle ret vilde beslutninger, der skal til at ske. Mm -hmm. øhm, bruger du meget Holbæk og naturen, alle de her forskellige ting, til ligesom at, i en sådan travl hverdag, hvor du ligesom mm -hmm. skal have så meget fokus, til ligesom at have et afbræk og sådan ja, noget? Ja, jeg bruger det rigtig meget. Ja? Øhm, jeg er med i en løbeklub, ude i okay. en by, der hedder Jyderup, som ligger enormt natursmukt. Mm -hmm. øhm, det er sådan et fri rum for mig. Øhm, og så, ja, nu ligger... Uh, mit kontor er også lige ved vandet, ikke? Uh, Jeg har en hundevalp, så hende har jeg tit med på kontoret og går ned til vandet med hende og går en tur uh -huh. der, og, så jeg bruger det enormt meget. Og uh, så altså jeg tror, der er jo rigtig mange faktisk lige nu, der flytter til Holbæk. Både fra København og fra mange andre steder, uh -huh. kan vi se. Altså vi har kæmpe vækst lige nu, ikke? Yeah. Og jeg tror, det handler om, at vi både har alt den natur, du også har set, uh -huh. men vi har også et byliv, vi har butikker, vi uh -huh. har kulturliv, teatre, biografer. Vi har ligesom alt det, man skal bruge. Ikke? Ja, ja, ja. Øhm, arbejdspladser, og gode børnehaver, folkeskoler. Alt det der, der er vigtigt, der fungerer. Ja. Øhm, så, så, øh, og det tror jeg bare, folk godt kan lide. Så hvad kendetegner byen? Jeg tror fjorden i hvert fald. altså ja. at, at byen, Algade, ligger så tæt på fjorden. Det kendetegner ja. den i hvert fald. Ikke? Helt klart. Hvad hedder jeg kommer jo meget fra kulturlivet, jeg arbejder mm. meget med musik og mm. fodbold og alt, hvad der faktisk er noget med kultur nærmest at gøre. Ikke? Øhm. Hvordan synes, du I gør en indsats for, ligesom for kulturlivet for unge og måske unge familier, der tilflytter her til ja. os noget der? fordi at det skal jo også være fedt, fedt at, være, <laughs> at være. Og være. her. Og sådan. Jeg har læst lidt om, der er nogle sådan ungdomshus, der bliver lavet en sparkasse eller andet. Ja, lige præcis. Altså, øhm, vi har faktisk, ja, det er både over ved at sige, vi har en del Talentmiljøer yeah. faktisk, både inden for musik og øh, faktisk også basket. Og yeah. som jeg selv har spillet, og fodbold, og teater rigtig meget, drama college. Vi har sådan en masse talentmiljøer, hvor uh -huh. at, hvis unge ligesom vil udforske uh -huh. kunstneriske talenter, så har vi det. Problemet er bare, at vi har ikke været så gode til at fortælle om det. Så der er rigtig mange jeg møder, der bor her og bor her altid. De ved det ikke. Øhm, og så noget af det, jeg er lidt optaget, eller meget optaget af, det er, at vi har ikke nok kulturtilbud for unge, der på en eller anden måde kommer fra udsatte familier. Altså i vores boligområder for eksempel. Mm. Ladegårdsparken, Agervang, øh, Vi er ikke dygtige nok til at skabe rum lige nu i hvert fald mm. for unge, der har det svært mm. og har brug for et godt sted at være, så de ikke behøver at hænge ud på hjørnerne. Ikke? Det, er vi ikke, det er jeg ikke tilfreds med. har mm. ikke dygtige jeg nok. Jeg har en god nok. idé. Okay. Vi har paddlebaner herude. Ja kan du ikke lave sådan noget, det er jo pisse dyr at spille paddle, ikke? Ja, kan du ikke bare få nogle af dem ud og så prøve sporten, fordi det er sådan en sport, jeg spiller rigtig meget, er sådan en sport, som jeg har tænkt rigtig meget over at smide rundt omkring i øh, sådan nogle områder, som jeg selv har vokset mm. op i, fordi du ved, det man finder ud af, det er, når man lige pludselig begynder til et eller andet, det er lige meget, hvad det er, mm. og man begynder at føle, at man kan et eller når man mm. er god til et eller når man ikke keder sig, fordi meget, hvad lavet <coughs> kommer faktisk af mange, gange, man keder sig. Ja, det keder sig. Yeah. Eller at man selvfølgelig derhjemme, du ved, ikke har den omsorg og alle mm. de forskellige ting og sådan noget. Men hvis du kommer ud og får følelsen af at dit selvværd, eller at du kan et eller andet, eller at du føler dig god til noget, så har du faktisk ikke så tit lyst til at gå ud og få mm. anerkendelse eller opmærksomhed fra ballade. Nej. Øh, så det er bare en lille det idé. Det giver jo god mening. Men hvad så? <coughs> jeg har faktisk tænkt over det på et tidspunkt. For det er en sport, som alle kan spille. Ja, det er. Den, og den er, er nem, er jo og den er sjov, vækst. Og, og, Ja. og den er social. Det er to-to. Tror du, at det vil være bedst, for jeg har overvejet det på et tidspunkt. Mm -hmm. øhm, tror du, det vil være bedst at lægge banerne i boligkvarteret? Eller vil det, det være ville bedst? Være genialt, at ligge fordi det folk hvor skal de Fordi folk i, i boligkvarteret. Så ja. så går folk ud, og så også. Altså, selvfølgelig er der også noget ved, at det ligger væk, for så skal man lidt ud af sine vante mm. rammer og sådan. Og ja, nogle det, gange det, kan man jo. også godt bare blive. Du, I det her center og bare hænge ud, og, du, og bare nærmest. Uh, ego ekokammer, ikke? Ja. Du ser kun det samme som, som, ja, som din egen mening, mm. så du udvider ikke din horisont. Nej. Men jeg tror, at det gør det tilgængeligt. Det kunne være totalt genialt, og det koster jo ikke særlig meget at bygge en bane. Nej, det gør det ikke. Æ... Og der er også mange, der gerne vil bidrage til det, Præcis. oplever vi. Altså... Jeg tror bare, at jeg, jeg tror, at du vil blive, blive ret overrasket over, hvad det kunne, og især hvis man gør det på sådan en måde, hvor det bliver affordable, så mm -hmm. man laver sådan en medlemsklub, og så siger man, går man ud det jeg godt kunne lide ham der, Morten, var det, var det Østegård ham, som, øh, som er Radikale, ja. eller hvad var? Det ja. han gjorde, som var sindssygt fedt, som faktisk gjorde sådan, at første gang jeg kunne stemme, var at jeg stemt stemme på ham og Radikale Venstre. Det var ja. jo, at jeg lagde mærke til det her med, han var så jordne, han var så øh, til stede med folk, og mm. det han gjorde, som var rigtig fedt, det var, at han gik jo ud. Ja. Yeah. Han tog jo ud til Voldsmos, han tog jo ud alle de her forskellige steder, og var der, hvor det skete, fordi mm. det er svært at, øh, hvad hedder det, og bare at det nemmeste er jo bare at pege finger og sige sådan nå, men de opfører sig lort når man prøver at være lidt interesseret og komme at ud og forstå hvorfor hvad er det der sker og være med til at bygge det her mm -hmm. og det synes jeg var fedt ved ham mm -hmm. så jeg tror at du vil blive overrasket hvis du lavede det her og virkelig segmenterede det ind til du siger jo selv du vil gerne bruge tid på mm -hmm. på det jeg tror bare, du bliver overrasket, hvis du gør det igennem sport, og ja. så ikke bare fodbold, eller alle de andre sport, for de er dyre, ja, det er. og det er ikke alle, der måske er gode til, hvor den her sport der er social, ja. det går ikke kun op, den er op også nemmere end, at, at tage og sådan noget. til, og, alle de her ting. og det, det er ikke altid... Og oh, du skal være den bedste. Mm, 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 mm. Det er det i næsten alle andre sport, og så yeah. bliver man hurtigt sådan en, det er det to-to, Jeg synes også, det er svært at lure, hvornår man er god eller dårlig, når man spiller paddle. Altså, yeah. Ja, jeg, jeg skal gøre... nok vise så skal du nok se, hvordan det ser ud, når man er god. Nej, okay. jeg, jeg er tager fedt for det. Jeg. Men det er rigtigt, det er meget øh, i Spanien, at 15-årige og 55-årige yeah. spiller en ligekamp, altså hvor der er gang i den. Og det er sådan sindssygt. Noget. Der fik du en lille ja, del af. det er en god, idé, der. en god idé. Jeg skal, jeg skal nok være med til ham, der klipper, klipper snoren, øh, og og siger... Øh... Man klipper mange snore som borgmester, så ja. du må godt uh, tage nogle af Ta dem. lad mig lige tage den næste ja, gang for ideen. Godt. Ikke? Du får ikke kæden på. Nej kæden, det, det er det, jeg alle helst ja. have. <laughs> Men jeg sige, det er dejligt at, tale med dig. Og det er dejligt at se, at du er så åben. Og det er virkelig, det er virkelig bare en fornøjelse. Det er svært nogle gange at lave interviews med nogle bestemte typer, fordi at, især når de har positioner, som er ret høje inden for et mm. eller andet, fordi de er meget bange for, hvad de siger og sådan noget. Så det synes jeg bare er nice. Um, øhm, Tag lidt tilbage. Øhm, hvordan går man fra faktisk måske at gerne være, at være dyrlæge? Ja. Og, og så lige pludselig, altså hvor er den der, altså har politik fyldt mig i din opvækst? Og hvor, hvor sker den der, fordi i min verden, jeg, jeg kender ikke nogen, der nogensinde har kommet til mig. Jo, for sjov måske har jeg sagt, at jeg bare være på, mester, eller ja. et eller, eller på minister eller sådan noget. Ikke? Men øh, hvor sker det? Hvordan sker det? Hvor sker det? Hvad er det for en episode eller et eller andet, der gør det? Altså, der er det med min familie, mm. og der hvor den også adskiller sig, ved jeg nu det vidste jeg ikke dengang fra mange andre familier da, hvis det her var vores spisebord og vi sad rundt om det og snakkede en aften så for det første vi vil altid spise to timer rundt om bordet altså, det ville aldrig være kortere fordi mm -hmm. øh, vi havde altid alt muligt der skulle diskuteres øh, min mor og far hvis man forestiller sig at det var dig og så min mor der var altid... Øh, de diskuterede meget. Også så meget, så nogle gange troede mine veninder, at de var uvenner. Men det var politik, de diskuterede. Eller hverdagsproblemer. Der er også stor på øhm, og diskussioner og skænderier. Det kan godt ikke... var hæftigt for sig. Ja. Altså diskussioner, ikke? Øhm, og det gjorde de en gang imellem. Og de lukkede også mig ind i det. Så, i en meget tidlig alder har jeg været vant til, at det her med at have en holdning, det forventer de faktisk af mig. Og de forventede, at jeg øh, ikke var ligeglad. Øh, jeg kan huske, at min far altid sagde, hvis jeg sagde, at jeg er ligeglad. Så sagde han, hvis du er ligeglad, så er du aldrig glad. Hvad mener du? Hvad er din holdning til det her? Øhm, og, og det gjorde jo bare, at jeg meget tidligt lærte, hvis så stille, at min holdning som 8-årig eller 5-årig, den var lige så rigtig som min mors, på det tidspunkt måske som, som 40 år, at den var lige så meget værd. Så jeg har aldrig været bange for at mene noget. Mm -hmm. øhm, så boede vi på den der lille gård, hvor vi havde øh, heste sådan søde, tykke ponyer. Og der starter jeg som 9 i min egen øh, lille rideskole, øhm, oh. og begynder at undervise andre piger i ridning. Øh, sådan helt små øh, andre piger i ridning. Husk, at du betalte skat for, det der penge du fik. Ja, det var svært som 9-årig, ja. at tænke, at jeg skulle så mange penge. Men, men øh, jeg drev det der, ikke og der skulle jeg jo ligesom, øh, hvad kan man sige, der skulle jeg jo for eksempel forhandle løn med voksne mennesker. Mm -hmm. øh, jeg skulle fortælle... Øh, til voksne mennesker, når deres datter ikke havde opført sig ordentligt. Altså sådan nogle samtaler, som man måske tænker, at børn ikke skal have med voksne, mm. dem blev jeg nødt til at have, og jeg tog dem ligesom. Så jeg har, aldrig været, jeg har aldrig følt, at min alder gjorde, at jeg ikke havde ret til at mene noget. Tværtimod, så følger jeg, jeg er, ligesom Ja, jeg synes også, at min stemme var noget værd. Øhm, men så boede jeg jo på den der gård, og jeg havde pony, og derfor ville jeg gerne være dyrlæge. For det var smart, fordi jeg vidste, oh. det var dyrt at være dyrlæge, eller dyrt at få dyrlæge ud. Så tænkte jeg, at så kunne jeg passe hesten selv. Og så du så bare en dollar-togning. <laughs> ja. Jeg tænkte med, at jeg skulle spare penge, tror jeg. Nå, du okay. det. Ja, okay. Nævnt, klogt. Er I ikke Rigtig iværksættere? Ja, ja. Jeg tror også bare, at det var sådan en drøm, ikke? Ung pige vil gerne arbejde med yeah. heste dyrlag. man kan redde dem. Det var dejligt. Ja, ja. Øhm, og jeg har den drøm i mange år, rigtig mange år. Fra anden klasse til jeg går i 3. G, tror jeg, at jeg skal være dyrlæge. Øhm, indtil at min studievejleder begyndelsen og siger, Christina, hver gang du taler om de drømme, du har, så handler de altid om andre mennesker. Øhm, hvorfor skal du så være dyrlag, hvor du ikke skal have noget med mennesker at gøre? Og, altså, de, hun begyndte lige så stille at, at få mig til at indse, at måske skulle jeg lige trække vejret gang øh, og prøve at mærke noget i maven, om var det egentlig det, jeg ville. Og så øh, tog jeg et sabbatår og arbejdede først efter gymnasiet på den lokale café, der ligger oppe i byen, Sears. Øh, og så sparede jeg penge op hele det år, og så tog jeg på højskole i Mexico og Cuba og Costa Rica, år to. Som, du skal forestille dig, jeg var sådan en rimelig dedikeret, målrettet, ung pige, som har siddet en anden klasse, vidste, hvad jeg skulle med mit liv, troede jeg, så det var meget stort for mig at tage på på højskole, fordi der ikke var nogen sådan, direkte mening med det udover at jeg skulle have det fedt. Det var formålet mm. ikke. Øhm, og der går det op for mig. Jeg skal ikke være dyrerlæg. Jeg ved ikke hvad jeg skal med i mit liv. Øh, jeg ved bare at jeg øhm, jeg gerne vil påvirke samfundet. Øh, og så bliver jeg meget aktiv i ungdomspolitik og finder ud af okay, at. Hvornår lavede det? Ja. Øh, jamen det starter egentlig i gymnasiet, sådan 17-18 år. Mm -hmm. Øhm, men man bliver rigtig aktiv efter, jeg kommer hjem fra højskole, og bliver også medlem af tid i de år, og øhm, mine forældre har mødt hinanden i tid. Vi er en politisk familie, ja. ikke? Øhm, og ja, har jo altid så ikke været bange for at diskutere ting, og forholde sig til ting. Og så, øh, da alle mine venner flytter til byen, og jeg vælger at blive tilbage, der tror jeg, det går op for mig, at hvis jeg skulle forandre noget, så er det faktisk holdbæk, jeg gerne vil være forandret. Øhm, og der blev jeg spurgt af, af, en anden socialdemokrat, om jeg ikke ville stille op til byrådet. Altså 19 år, ikke? Så beder de mig om at stille op. Og det siger jeg ja til. Og, øh, Hvordan gør man det? Kan man bare, kan hvem som helst bare gå op og sige, ja, men jeg stiller op? Ja, hvis du er medlem af et parti, så kan ja, alle så du jo bliver gøre medlem, og så kan du stille op. Ja. Hvordan bliver du medlem? Du kan bare udfylde en formular på for nettet. Og så bliver du mm -hmm. jeg... På, at det er ikke... Jeg ved meget om sådan... Jeg har nogle stærke holdninger omkring sådan, politik og alle mulige ting, men det er ikke, fordi jeg ved de basale, firkantede ting omkring nej, men, det. Nej, men det eneste, altså det gode med politik, mm. og det som folk jo ret tit ikke ved, det er, at det kræver jo ikke noget. Altså jeg var på en efterskole i går og holdt op. Ja, jeg. det er jo det, man fandt ud af. Jo, politikerne, mig, hvis du kigger ja. på deres erhverv. De fleste af dem har jo ikke høje uddannelser nej, og sådan noget. det behøver man ikke. Du behøver, han spurgte mig ham der i går om om hvad for en uddannelse man skulle have for at blive borgmester, ja, ja. hvor jeg var sådan, du skal være 18 år. Det er kravet. Man skal have en uddannelse på livet. Det kræver de jo ikke Nej, men altså, i virkeligheden, mig ret, jeg havde ikke særlig meget uddannelse på livet. Det, har du jeg. det? Jeg havde jeg ikke. Det er ikke, da jeg var 25. Men det lyder da alligevel, som om du har haft, altså du ved, bare de der samtaler, du har haft med dine forældre og alt det her forskellige. Klart. Og du ved, altså, jeg har sgu ikke særlig mange for samtaler med mine forældre omkring bordet. Og, så, og det er noget, jeg misunder rigtig meget. Når ja. du siger det, jeg sidder egentlig bare sådan en... Hmm. Tror at forestille dig, at jeg skal gå over og blive iværksætter, når mine forældre aldrig nogensinde har sagt noget om et budget, for eksempel, ja, det i et lokal? Mm. Hvordan kommer man derover? Ja. Jamen der har jeg været utrolig øh, privilegeret ja. og heldig. Ikke? Altså, ja. at, og det vidste jeg jo ikke dengang. Jeg, dengang kan jeg huske, det at jeg synes, det var nogle gange lidt irriterende. Men jeg kan se, det er en god refleksion, mm. jo, at du har lavet. Der er mange, der ikke ved, hvorfor de har gjort, hvad de har gjort. Ja. Men jeg er jo blevet stillet efter jeg blev borgmester, så jeg er jo virkelig blevet spurgt mange gange. Og så er du tilbage. Altså. Hvorfor mm. er du ikke bange for at diskutere med voksne mennesker? Ja, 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 ja. Hvorfor lader du dig ikke tryne? Jeg Føler du nogle gange, at din alder er en hemsko for dig, at den respekt, du burde have, når I sidder og diskuterer? Eller sådan og så, eller, en ting er ø, alder, men anden ting er, at man hører også meget i forhold til kvinder og sådan noget, med ligestilling. Og sådan noget. Er der nogle ting, du kan mærke? Helt vildt. Ja. Øh, men mest, eller stort set kun min alder. Ja. Øh, men jeg er ret sikker på, at det handler om, at jeg var så ung, at de ja. noget, ikke nødvendigvis at opdagede, at jeg også var en kvinde. Altså, at du skulle forestille dig, at jeg var 23 år, da jeg blev mm. valgt som borgmesterkandidat. Og Ja, folk reagerede sådan der, ikke? Det er jo også vildt. Øhm, de grinede. Jeg i, nogen griner, i, nogen jeg, jeg, jeg synes, det er nice. Ja, jeg det, griner ikke, det er jeg er sådan et, du ved, wow, nice. Ja. Og sådan tror jeg også, altså, der var jo rigtig mange, som skrev til mig, hvor er det fedt, hvor er det vildt, vi bakker dig op, se mm. til, hvad du har brug for, mm. vi vil gerne hjælpe dig. Øhm, men der var også rigtig, rigtig, rigtig mange, der med rette, tror jeg, jeg vil sige, stillede spørgsmålstegn til, hvad for noget erhvervserfaring havde jeg, hvad livserfaring havde jeg, mm. øhm, hvordan skulle jeg kunne rydde op i landets dårligste økonomi, øh, var jeg gammel nok til det, kunne jeg styre embedsmændene mødt derude, altså ville jeg kunne styre dem, alt sådan noget. Ikke? Øhm, og jeg forstår godt, de spurgte mig om det. Fordi det er første gang måske, de har set så ung en borgmesterkandidat stå der. Men det gjorde bare så mega ondt. Også fordi rigtig tit, hvis jeg var til debatter, eller gav interviews, eller skrev ting i avisen, så jeg ville jo gerne fremlægge politik. Mm -hmm. Altså jeg havde jo forberedt hele genopretningsplanen, økonomisk forhold i kommune, og jeg havde lagt planer for, hvad vi skulle med skoleområdet, alt muligt. Men tit når så at jeg mødte andre mennesker og ville begynde at forklare dem det, så de okay. kunne vide, hvorfor de skulle stemme på mig. Så var de fuldstændig ligeglade med det. Det handlede grundlæggende om, hvor gammel er du egentlig? Og hvordan vil du i din alder kunne være borgmester? Så jeg mødte det her utrolig meget. Sociale medier var også hårdt. Øhm, det er jo, det skal jo være, det er en altså, falsk verden. Ja, men det ved... De der mennesker, der er på sociale medier og laver de der ting, de findes ikke i den virkelige problemet, verden. Problemet når du stiller op til lokalpolitik, så dem, du ser på Facebook, ja. dem møder du også i bussen. De er der jo. Det er jo ikke jeg er jo igen, jeg jo ikke kendt landspolitisk. eller, okay, det er Jeg er jo kendt i Holbæk, uh. så det var når jeg mødte dem hernede på gaden. Eller, Ajaj, Så jeg vidste, der var en kobling. Jeg vidste, ja. at det var rigtige mennesker, der sad bag skærmen. Ikke? Okay, den er lidt og Det var nu, rigtig er... hårdt. Det var rigtig, rigtig, rigtig hårdt. Det er noget i min verden. Det er sådan lidt mere youtube chat Det, sådan, lidt mere, du, YouTube -chat, det sådan et, tillykke, fake profiler Præcis. og alt Ja, okay, men se, hvad du siger. De var der ikke rigtig ah, nej, nej, det var ægte profiler, ja. var sådan klar. <laughs> så det faktisk det første, første Shit, halvår, jeg var i valgkamp, øh, der handlede det om det. Det var så svært for mig at få igennem, sådan prøv nu at læse, hvad jeg vil politisk. Mm. Øhm, men på et tidspunkt, der, der skiftede det. Altså efter det første valg, hvor jeg blev borgmester første gang, der mm. der skifter det. Øhm, der kommer en helt anden respekt. Og øh, jeg tror måske, der var nogen, der også tænkte, okay, hun har faktisk fortjent at være borgmester. Respekt for det. Ja. Så lige nu møder jeg det ikke. Så du skal det ligesom din respekt, kan man sige. Jo. Og ja. de første halvandet år, jeg var borgmester, der arbejdede jeg også 70 timer om ugen, fordi jeg ville bare så gerne bevise, mm. at de der, der havde skrevet surt på Facebook, eller dem, jeg havde mødt, der kritiserede mig på grund af min alder, de skulle ikke have ret. Hvad kommer drivkraften øhm. af? Øh, sådan en retfærdighedsfølelse, tror jeg. lige øh, ja, sådan... den her. Det er en af mine top 3, der kan outburst mest øh, vrede i mig. Ja. Jeg tror bare, for mig så så handlede det om, at... Øh, nogle af dem, der spurgte ind til min alder, synes, jeg havde en færre pointe. Yeah. Øhm, når de for eksempel spurgte ind til sådan, færre nok, du ikke har så meget erfaring, hvem vil du så trække på? Det synes uh -huh. jeg var fint. Eller uh -huh. er du klar ind i kroppen til at uh -huh. blive borgmester? Det, det var jo en sød måde, de, de spurgte mig på. Men uh -huh. dem, der dømte mig ude på grund af et tal, som var min alder, som jeg ikke kan gøre noget ved, det kan uh -huh. ingen jo. Dem havde jeg sådan, et, havde sådan en følelse af, at nu skulle jeg vise dem, uh -huh på vegne af alle andre unge, der vil noget med deres liv. Jeg skal bare vise dem, at det kunne jeg godt. Øhm, og det havde jeg også en mavefornemmelse af, at jeg godt okay. kunne. Ellers havde jeg jo ikke stillet op. Men jeg havde det bare. Jeg blev så glad. Jeg kan huske første gang, jeg får et regnskab ind for kommunens økonomi, mm -hmm. og jeg kan se, at vi har vendt økonomien. Der kan jeg huske, at jeg sad her med min bord og var bare sådan... Ja så kan de fandme lære det. Hvis Hvordan jeg fejrede den, du det? Æ, det gjorde jeg ikke. Jeg arbejder bare videre. Bare bedre, ja. Men ind i mig selv fejrede jeg det, ikke? Ja. Æm... Det skulle du altså huske at gøre. Ja, jeg er også blevet bedre til det. Jeg er blevet bedre til det. der er, der er faktisk champagne spor. ude er det det? Okay, i køleskabet ja, ja. Men det er fordi, når man arbejder meget, og man er meget målrettet, og det er faktisk en af de store grunde til, den her podcast hedder Rejsen. Det var faktisk fordi, at jeg fandt ud af på et tidspunkt, et, at, jeg har også altid været meget målrettet, og jeg fejrede næsten aldrig de ting, jeg gjorde. Nej og så fem minutter sådan et, at målet det er lige så vigtigt som rejsen ja men det er rigtigt øh, og det, det er bare svært at forstå og mm. huske og, og huske også ja. altså sådan, så øh, i sport, der fejrer man jo hele tiden de små succeser ja. Ja. når man scorer et mål klarer man når man går det ind i og og øh, ja, hvad hedder det vinder en kamp så fejrer mm. man det men gør man ikke i erhvervslivet. i erhvervslivet så, Nej, er så fejrer man kun rigtigt. ting som er større ja. du ved, end stort. en og hvis man implementerer lidt mere det er i arbejdslivet og mm. også for sig selv mere, men man behøver ikke at fejre det med andre, men med, ligesom med sig selv, mm. så øh bliver det også nemmere, og når man står i nogle af de her situationer, hvor det ser ud, altså det her, vi skal her, det ser virkelig svært ud. Men mm -hmm. hvis man tager et skridt ad gangen, det er ligesom når du er ude i en skov, jo, ikke? du kan ikke se længere, hvis det er mørkt. Men hvis du hele tiden tager et skridt ad gangen mm -hmm. med en lommelygte, så, så føles det mere overskueligt at komme frem. Ja, Samme mentalitet man også kan bruge. Ikke? Men jo. jeg synes, det er interessant, det der, du bruger, som du siger, din drivkraft. Ikke? Mm -hmm. Det er jo totalt meget den drivkraft, mange mennesker i min omgangskreds og mig selv har brugt. Mm -hmm. Mm -hmm. Jeg kunne huske, da corona kom for eksempel. Der mistede jeg totalt meget af min æ, drive. Mm. Og så spurgte jeg mig selv, hvad fanden laver du? Mm. Altså det er jo nu, når alle andre slasker den. Mm. Så skal du gå i gang og fyre den af, sådan, så du kommer over på yeah. den anden side. Der fandt jeg ud af, at det lærte jeg noget om mig selv, som jeg mm. aldrig havde vidst. Det var, at min drivkraft kommer af konkurrence. Mm. Ja. Så jeg kunne ikke lide at tabe. Jeg kunne ikke lide det. Så hvis andre giver den gas, jamen, så skal jeg give den mere gas mm. end dem. Så min drivkraft kommer, og det er totalt usundt. Mm. Fordi du skal have selvdisciplin til at have din egen drivkraft, og gøre det for et bigger purpose. Du vil give, give dig selv benzin på en anden måde. Yeah. Men min benzin kommer åbenbart fandt jeg ud af, at, at hele tiden med at være sådan et, okay fint nok, jeg skal også kunne. Mm. Æh, hvor din den kommer fra, fra min verden, hedder det haters, du mm. <laughs> Du lytter <laughs> ja. jo også selv selv at tjømme, til mig ja, til rapmusik og sådan ja, noget. Jeg. Så jeg forestiller mig den dag, der har du kørt hjemme, ja, ja. du det er, ikke? Altså folk bliver bagger, ja. så chokeret. What? Nogle gange så har jeg oplevet, når jeg kommer kørende ind ja. i altså, rådhuset her, ja. i kælderen er der en uh, parkeringskælder, Please ikke? Men det der er, når man hører høj rapmusik og kører bil og kører ind i en parkeringskælder, så bliver det jo endnu større. Og nogle gange så har jeg set medarbejderne bare kigge som Nej, det. det er godt med det. Det, der, det her, <laughs> yeah. that's my borgmester, mand. Men jeg tror, jeg er ikke, altså jeg er ikke, det er ikke sådan, en, jeg er ikke drevet af, altså det er jo klart, i starten, der handlede det jo meget om at bevise over for dem her, mm -hmm. at jeg var god nok. Ja, ja, præcis. Men jeg arbejder også meget med mig selv efter det, fordi... Har du haft coaching så, og sådan noget? Ja, det og jeg, og det der. ja, det bruger jeg. Psykolog, erhvervspsykolog bruger ja, ja. jeg stadigvæk. Det, det, det synes jeg alle, altså... Det synes jeg, alle burde. Alle mennesker burde. Alle, færdig. altså lige meget om du, hvem du er. Ja. er altså psykolog, er whatever, alt det her, fordi det er vigtigt. Ja, det er. og det er også det, jeg snakker meget om i min podcast om. Det ved folk, der har lyttet til mange ja. afsnit. Jeg vil gerne prøve at gøre det til ikke tabu. Ja, og det er sindssygt vigtigt. Ja. Og jeg gør det også, og jeg taler også om det, fordi ja. øh, jeg gik jo ikke ind ad døren som borgmester første dag, og så var jeg leder. Bang, ja, ja. Altså, så fungerer det jo ikke. Mm. Men jeg ved i hvert fald bare, at, at jeg har fundet ud af nu, at jeg... Jeg bliver drevet af uretfærdigheder, ja. øh, men det handler mest om, hvordan kan vi gøre holdbæk bedre? Hvad Klar. kan vi gøre anderledes? Hvordan kan mm. vi forandre det? Når jeg møder unge mennesker, som ikke er en del af et fællesskab, så bliver jeg provokeret og tænker, det skal vi gøre noget ved. Ja, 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 øhm, så og, du har passionen med dig. Og, ja, og det er jo det, der følger noget for mig nu. Men mm. hvor i starten, der, jeg havde bare fået så mange tæsk igennem de der valgkampe, at det følger noget for mig at skulle bevise noget over for mig selv mm. øh, i forhold til dem. Sådan er det ikke lige så meget mere. Øh, nu går jeg bare ret meget op i, at andre unge kvinder særligt, men også, også mænd, men særligt unge kvinder, at de ligesom forstår, at hvis de har en drøm, og hvis der er noget, de gerne vil, selvom der er nogen, der spørger dem mange gange, hvorfor mm. vil du det, eller mm. er du klar til det, eller er du gammel nok til det, mm. så skal de bare blive ved. Fordi mm. det, jeg jo i hvert fald synes at være et omvandrende bevis på, det er, mm. at hvis man har sig selv med i alt det, man gør, så klar. kan man godt lykkes med det. Ikke? Så det, det gør jeg meget op i, at få fortalt også. Men der er um, du også en helt vild rollemodel i forhold til den positioner alder, og alt det her. Jeg har sådan, jeg lavede sådan noget arbejde som ambassadør for sådan en fodboldskole nede i Uganda. Så jeg var, mens der var rød zone i hele verden, der var ja. jeg i Uganda Nå, et af det. verdens færdigste varligste land måske eller et eller andet. Mm. Æ, og ja, det var fantastisk, det var virkelig nice. Men det er da ret interessant. Når du fodboldskole her, der lærte de, der lærte jeg, at mange unge børn der nede skal ikke helst ikke stille for mange spørgsmål til de ældre. Mm. Og da du så siger det her med, at dine forældre forventede, du gjorde mm. det, prøv at tænke på, hvor paradoxalt og yeah. det egentlig er. Og det, det var sådan, da du så sad og sagde, at det var en af de store grunde til, at du også lige pludselig begyndte aktivt at blande dig i politik og demokrati og alle de her forskellige ting, uretfærdighed, yeah. så bliver jeg bare så glad for at høre, at, at den skole, øh, fodboldskole, er en af de største værdier på væggene mm. af curiosity. Mm. På den måde med, at fordi, ja, de bliver jo mødt nogle gange, når de stiller spørgsmål. Hey, Yeah. Det skal, det, det skal du er og lille Og du, og du yeah. har altid fået følelsen af At din alder ikke skal være en hemsko For mm. dig fra barnsben Og det er en ting som jeg synes Er fucking fed Som jeg også vil, vil ikke tænke så meget over før, Den her samtid mm. Som jeg også vil give videre til børn jeg, jeg forhåbentlig får en dag Fordi at Jeg kommer fra den serbiske sko Hvor man måske også er en halv Imellem men det Man er ikke helt herude Man Nej. er heller ikke her Men man er sådan lidt Du ved Ja yeah. Du ved, de voksne bestemmer ikke, Du yeah. ved og sådan noget ret interessant det der med at stille sig nysgerrig og forvente mm. noget af, af, sine børn. Det kan, det, kan, det kan i hvert fald give noget godt i fremtiden. Jeg synes, det synes, jeg er virkelig det tror interessant. jeg i hvert fald. Der var også, altså, jeg kan også huske, at har tit talt med min, med min mor om, at øh, du ved, hvis man stiller ens forældre et spørgsmål, og så de siger, det finder du ud af, når du bliver ældre, eller Øh, det er en ja. voksen ting eller ja. sådan Det har de aldrig gjort. Og så altså, da jeg blev ældre og havde oplevet, at øh, mennesker, jeg kender, mm, mm. havde fået de svar mange gange, ja, ja. så spurgte jeg mine forældre sådan jeg har jo altid svaret, hvorfor, hvorfor, hvorfor gjorde I det? Altså, ja, ja. hvorfor skulle jeg altid have et svar? Og nogle gange var svaret jo ikke kønt. Det er jo ne. tit derfor, tror jeg, at jeg er ikke selv forældre, men jeg tror, ja. at det er derfor forældre lader være, fordi de vil skåne deres barn, ikke? Ja, klart. Og så var min mor bare sådan, du vil jo alligevel finde ud af det. Du kunne lige så godt bare få det at vide. Du fortjener for sandheden at vide, Christina. Ja. Og, når, og, hun var sådan, når du, når du er nysgerrig nok til at spørge, så har du også ret til at få svar. Mm. Øhm, og det har jeg også bare tænkt over meget nu, hvor jeg selv er rigtig meget ude i folkeskoleklasser og snakker om demokrati og ja, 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 ja. At være borgmester Og de stiller jo de her små børn ikke de stiller jo de mest grinerende spørgsmål. Hvad ja. tjener du? Ja. Hvad for en bil kører ja, du? Ja, ja, ja. De spørger, de der spørger om alt, ja, ja. alt muligt. Men nogle gange så spørger de også nogle rigtig dybe ting. Ja. Så hvorfor er der mobning og alt yeah, muligt. Ikke? Ja, og så står du øhm, der. Wow. Og der skal de jo bare have et svar. Ja, ja, øhm, fordi ja igen, når de er det, nok det, til at nok at spørge. Det er sjovt, at sige det, fordi at, øh, nogle gange, når man går forbi forældre med deres børn, så stiller jo børnene alle altså, mulige syge spørgsmål. Ja. Og jeg sådan lidt, at det er godt, at det er ikke det er, godt, det er meget, der stiller mig det her spørgsmål, for jeg ved faktisk ikke, hvorfor himlen er blå, eller så altså, forstår du, hvad jeg mener. Sådan lidt. Ja. Så det er sådan lidt, Og det slog mig, fordi at jeg var på et tidspunkt virkelig meget i gang med kun at vide noget om musik mm. og fodbold. Mm. Jeg har ikke nogen uddannelse. Jeg har jo gået 9. 10. kokkeskole og HG, og jeg har ikke fuldført noget. Mm -mm. Så jeg kan huske at på et tidspunkt, så blev jeg så snæv og synet i min viden, så jeg vidste meget om fodbold og musik, og life, som jeg kalder det, du mm. fordi man har gået igennem shit yeah, og så. Yeah. Og så var jeg sådan lidt, prøv at hør lige om lidt, ikke? så eksploderer jeg af, hvor dum jeg føler mig. Mm. Fordi, fordi, jeg fik af de der, nej, fordi jeg børn kommer til Nej, fordi de der børn jo, yeah. når du får børn en dag, de kommer jo til at stille dig spørgsmål om alt muligt. Mm. Og så var jeg sådan, okay, skal jeg starte i skole igen? Hvad skal mm. jeg gøre? Du ved? Altså, jeg blev virkelig stresset over, at mm. jeg følte mig sådan lidt dum på nogle og, Eller hvis man sad i nogle, nogle, øh, en eller anden, jeg ved ikke, julefrokost eller sådan noget, mm. og folk begynder at snakke, om man er sådan lidt. Ja. Yeah. Der kan jeg ikke lige være med. Mm -mm. Så det var knowledge og storytelling og sådan noget. Og det er også grunden til, at jeg elsker at lave interviews. Mm. Og fordi at jeg mener, at storytelling og, og knowledge, og det, der kan få os frem på og, og selvværd, er nogle af de største øh, altså ting, som kan få os frem i, i, i samfundet. Hvis de ting lige pludselig begynder at, at passe sammen. Mm. Og derfor at jeg synes jeg, at det er så, oh, så sygt, at man ikke har man lærer om penge eller man lærer om uh, selvværd og lærer om det hele ting i skolen i skolen ja yeah. fordi mm -hmm. det er nogle af de vigtigste ting du skal lære hvorfor lærer man ikke om det yeah, hvorfor lærer det man ikke det. om penge hvorfor lærer man ikke om selvværd? hvorfor skal det du ved mm. og det er bare en ting som jeg håber også nu ved jeg ikke hvor meget indflydelse du har på sådan nogle af de ting men det synes jeg som borger bare i Danmark altså så synes jeg mm. at der er nogen der skal begynde at at tage de ting frem også når med Øh, karakterer i, øh, mm. til eksamener og sådan noget. Hvorfor, altså, hvis du får en dårlig karakter, jeg, jeg fik jo minus 3 i øh, værksætteri. Man har to virksomheder. Yeah. <laughs> jeg fik minus 3 i mundtlig dans, men jeg fik 12 til eksamen. Øh, altså, årskarakteret minus 3, men mundtlig eksamen 12. Mm. Så det er sådan et, prøv at forestille at være ung, mm. ikke? og så bare få de der karakterer ja, ja. smidt i hovedet. Hvorfor har vi ikke et system, der viser, hvor vi skal forbedre os, uden at der bliver sådan lagt for meget vægt på, at det er nogle tal. Så der er nogle ting der, som, som altså, jeg du, sige, du får lidt fald, at tænke over. Jamen, jeg vil sige, nu har du sagt, du gik meget op i, i musik, ja. og i sport, ja. og alt sådan noget. Du kan godt skrive politik på os, fordi du er både kommet, med, bare i den her samtale, ja. med et politisk løsningsforslag på, hvordan vi kan få flere unge til at få bedre interesser, paddelbanerne ja. Ja. ude i lokalområdet. Du sad også nu og fortalte om spændende ting, man kunne forandre i folkeskolen. Ja. Og sådan. Skal jeg stille op, siger du? Eller hvad? Jeg siger bare, at du ved i hvert fald noget om politik, og jeg synes også, det er bare et meget godt eksempel på, rigtig tit, så øh, der er der nogen, der spørger mig om sådan, hvornår lærte du ligesom noget om politik? Ja. Og det fede med politik, det er jo bare at være nysgerrig, eller sådan mm -hmm. undre sig. Og når man undrer sig, ligesom du gør nu, mm. det er politik. Nysgerrigheden, det er også det er derfor, derfor, jeg, er jeg der gør det, ikke? Der er bare nogle ting, som jeg aldrig nogensinde ville kunne være med til at gøre, som du har gjort. Og det at tage at noget fra at være den fattigste kommune, vi har rigtig dårligt til økonomi og budgettering og sådan noget, ikke? Øh, hvordan... Nu får du nogle hurtige spørgsmål om ja. omkring det præcis, for der er nogle andre ting, jeg hellere vil snakke om. Ja. Hvordan bliver en kommun fattig, og hvornår bliver den rig? Godt spørgsmål. I virkeligheden, så en kommunes økonomi minder meget om sådan en almindelig almindeligt budget. Nej, er det mere, sådan noget mere, mere skat, med hvor meget borgere tjener og betaler? Ja, vi får også yes, ja. skat ind og ja. sådan noget. Så øh, hvert år, der ligger vi et budget. Øh, der er nogle ting, vi gerne vil bygge. Måske det koster nogle penge, så sætter mm. vi det op i et budget. Mm. Og så er der noget, der skal driftes. Ældrepleje, folkeskoler, mm. børnehaver, alt sådan noget. Det noget. bare Ja, det skal nej, bare... Er det ikke med os. Det er regionerne. Ja. Uh, vi har lært lidt. Ja, Men de der ting ligger bare fast og kører hos os. <laughs> uh -huh. Så hver... Øh, det er sådan lidt forskelligt, øh, men så holder man jo øje med hele tiden. Overholder vi budgettet? Går det, som det skal? Uh -huh. Det, der gik galt i Holbæk øh, før i tiden, det var, at for eksempel hvis nu, at... Øhm, der var et område, der skred økonomisk. Uh -huh. Det kunne være, hvis vi fik en udfordring, vi ikke vidste, vi ville få. Uh -huh. Flere mennesker havde behov for øhm, hjælpemidler, eller der var flere ældre, der skulle have hjemmepleje, Eller hvad, ting, man måske ikke kunne have forudset, som pludselig var der. Uh -huh. Så den måde, de før i tiden håndterede økonomien på, det var at sige, det er ikke så godt, vi tager bare lige pengene op af kassen. Altså kommunens uh -huh. pengekasse, uh -huh. ikke? Men hvis alle tænker på den måde... Prøv at forestille dig, er vi chefen for skoleområdet, chefen for ældreområdet, chefen for... Vej og park. Hvis alle mm. tænker, mm. når vi har et problem, så tager vi bare pengene op af kassen. Mm. Så på et eller andet tidspunkt er der jo ikke flere penge i kassen. Ja, du kan sgu ikke køre en kommune med en, en scale-up uh, virksomhedsholdning. Uh, Præcis. Uh, det er måske det der blev gjort. Det der var, var det der var at gået galt. Det ah. var ligesom at man løste problemerne ved Altså ja, bare, nu er det bare ja, ja. for korte forklaring, ikke? Så den måde vi ligesom rettede op på det igen. Mm. Det var jo bare ved at sige hver gang, hvis du nu var chef mm. og du havde et problem, så skulle du selv løse det. Og du kunne ikke tage pengene op af kassen, mm. så må du jo sige hvad sige det på skoleområdet for eksempel? Mm. Et svært område mm. øhm, at træffe svære beslutninger på. Men hvis for eksempel du kan se, at dit budget, budget skrider, så er der noget, du skal lade være med. Måske er det det år, at børn ikke skal på lejerskoletur, mm. eller hvad det nu kan være. Mm. Ikke? Og så gå ind og prioritere benhårdt og sige, okay, øhm, jeg skal holde mit budget. Øhm, og det begyndte vi at gøre lige så stille mm -hmm. og det vi jo så øh, det var at der kom meget mere apropos disciplin mm -hmm. ind i systemerne og lige så stille begyndte de jo at holde deres budgetter mm -hmm. øhm, fordi de fandt ud af at der var ikke nogen kære mor der var ikke nogen kære mor der var ikke nogen løvens her, her der var lige proppet, sure rødmen, <laughs> proppet <laughs> nogle penge ind her ja. det, er, så, så siger det, det fordi... er faktisk den største forskel ja. ikke? så vil jeg så sige at vi har også fået nogle penge fra staten vi før ikke fik okay, og det er jo okay. klart det har hjulpet det hjælper selvfølgelig. men det ændrer bare ikke på hvis man hele tiden løser problemer ved at tage penge op af en kasse, mm. så kan kassen være nok så stor, en da er den tom. Ja. Ikke? Det er en til en. Uh, præsident, uh, hvad hedder det, min far fortalte lidt om, at, at da han kom på, der var det første, han gjorde, det var at bare uh, fyre op for, for skattetrykket. Mm. Og folk har i forvejen ikke nogen penge. Så folk var jo helt oppe at køre. Mm. Og så var han, sådan lidt, så han at forklare dem sådan lidt, at den her økonomi, det her land, den er færdig. Yeah. Hvis vi ikke gør et eller andet bare lige som start, mm. så kommer jeres børn, børn, til at, Altså, Betale for det. Ja. Og der er det også sådan, når man sidder derhjemme og tænker, hvorfor skal det? Hvad for noget? Jeg har ikke penge i forvejen, mm. jeg har ikke regninger. Det, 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 det du siger lidt der, det minder mig lidt om det på en eller anden måde, mm. det her med, at man, man sætter nogle rammer navn og laver disciplin, så nogle mennesker begynder at tænke, what the fuck, det var meget sjovt dengang, at der yeah. var nogen, der kom og byggede yeah. og lavede, og, men det de ikke forstår, der er en bagsiden af medaljen med de der ting, var. ikke? Øh, og det skal du jo være god til at kommunikere, når du yeah. kommer ud og, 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 og sørger for det, men så når du på den anden side så har resultatet, mm. så skal der fandme også lave en god PR- og yeah, yeah. fordi at, hvis du tænker på, hvis du laver øh, en dårlig ting, så bliver det fortalt til 10 mennesker. Mm. Hvis du laver en god ting, bliver det fortalt til 1. Ja, det er nok rigtigt nok. Ja, og, det, nok. Det, ja, og det, det skal man huske. Dårlige du... rygter løber rigtig hurtigt. Ja, ja, meget hurtigt. Ja. Det er jo, jo derfor drama sælger, overskrifter sælger og alle de her forskellige ting. Og det er, sådan, mm. det er sjovligt. Det, samfundet ville se meget anderledes ud, hvis, hvis det var, at uh, substans og nice ting, god storytelling var noget, der interesserede mennesker mere. Mm. Men reality er stadig det, der chatter højst ja, på, ja, okay. mange forskellige punkter, fordi vi, vi kan godt lige at sidde og grine lidt og få os til at føle sig selv bedre. Mm. Du har en bachelor i øh, sociologi. Mm -hmm. Hvor er du taget den? Mm. København, eller Københavns okay. Universitet. Ja, så jeg lå pendlet hver mm. dag frem og Det var det, virkelig. du snakker med at yeah. ja. Yeah. Øhm, hvordan øh, bruger du det i dit arbejde som opmester? Jeg tror ikke rigtigt, jeg gør. Det gør du Helt ikke? Helt ærligt, nej. Det gør du ikke? Nej. Interessant svar. Jeg altså, tror lige, du ja. har ikke den der bange. Nej. Men det er også meget ærligt svar, hvis du ikke føler, du gør Altså, jeg, der er nogle ting. Nu så du alle de der papirer, der ja. lå på mit bord før. Mm -hmm. Det er sådan nogle rapporter. Mm. Øhm, jeg er jo uddannet i at kunne lave de der rapporter. Aha. Så for eksempel, når jeg læser dem, så kan jeg godt se, om de metodisk er lavet rigtigt. Men helt ærligt, det er jo ikke... Det kan jeg måske bruge en gang M meget sjældent, når jeg læser rapporter. Det, det gør jeg ikke særlig tit, Nej, jeg nej. skriver jo heller ikke rapporter om mit arbejde som borgmester. Så, så nej, jeg synes, det synes jeg ikke. Der er måske, måske så det, jeg jo havde meget at gøre med, da jeg læste sociologi, mm -hmm. det var at forstå hvorfor unge øh, for eksempel ender i kriminalitet. Det gik jeg enormt meget op i også dengang, ja. og det har jeg jo prøvet at undersøge. ikke? Så det er klart, der er noget viden, jeg har fået af at læse sociologi, okay. som jeg kan bruge nu. Men det, det er ikke sådan, at når man, fordi jeg er sociolog, eller det er jeg jo heller ikke, fordi jeg har en bachelor ja, i sociologi, ja. så kan jeg det her, det her, det her som borgmester. Det, det vil jeg ikke sige. Okay. Nu springer vi lidt over, for du nævner noget, der er interessant. Mm -hmm. Det bliver vi, nødt til. vi bliver nødt til at være der, hvor ilden er. Ja. Um, jeg er vokset et sted, som er sådan lidt balladagtigt. Udenlands mm -hmm. forældre. En uddannelse. Heldigvis har jeg gjort alt, hvad jeg skal for at kunne få et dansepass, for det er super svært at få. Æh, når jeg møder danske etnisk danskere, og jeg siger til dem, at jeg har et større tilhørsforhold til, så jeg føler mig serbisk. Mm -hmm. Hvis du er født i Danmark. hvorfor føler du serbisk? Så siger jeg altid, den nemme version, som nogen vil sige, ah, du ved, ikke? det er mm -hmm. jo det samfundets skyld. Du, jeg har ikke så meget for at klynke, men lige præcis i den her situation, spørger du en Spørger du en person fra, lad os sige England, ikke? En, en med pakistanske råd, hvor er du fra, så siger han Birmingham. Mm. Du, eller spørger du en i Holland, hvor er du fra? Amsterdam, du Mære, hun? Hvor kommer hun fra? Hvad er nu det for noget? Mm. Hvorfor henter den nogen? Og jeg, for mig at se, så hvis jeg skal stemme på et andet menneske, så skal det være, fordi jeg stoler på det her menneske. Så det jeg gjorde, det var, at jeg jeg sagde til mit parti, at hvis jeg skulle stille op, så skulle de vide, at den måde, jeg ville lave valgkampen på, det mm. var sådan enormt meget i øjenhøjde med mennesker, møde folk, snakke med folk, være ærlig, okay. øhm, Tur fortælle dem om svære ting, om gode ting, om ja, alt sådan noget. Så jeg begyndte at tage rigtig meget ud, rigtig meget i praktik, rigtig meget på besøg, øhm, være ærlig om, hvad jeg ikke vidste noget om. Altså for mm -hmm. eksempel, da jeg blev borgmester, jeg vidste intet om at drive virksomhed, for det havde jeg jo aldrig prøvet. Mm -hmm. Så jeg besøgt enormt mange virksomheder, i Holbæk for at sige lær mig noget, fortæl mm -hmm. mig noget. Mm hvad -hmm. ikke? Æm, der og det har igen. jeg brugt. Ja, ja. Og det har jeg brugt i alt, hvad jeg laver. Og så mm -hmm. blev jeg borgmester. Og der følger jeg, at det var derfor, at mm -hmm. jeg var blevet det. Så det fortsætter jeg med. Så i de sidste fire år, hvor jeg så har været borgmester, der har jeg hver tirsdag været enten i praktik på en skole eller et plejehjem eller en virksomhed mm -hmm. eller en forening eller hvad det nu har været i et boligområde. Mm -hmm. Alt muligt. Ikke? For hele tiden at prøve at udfordre mig selv og prøve at lære mere konstant. Um, men også for at være ærlig om, sådan, nu er jeg 29, jeg ved jo ikke alt. Nej. Altså, sådan, hvordan skulle jeg kunne det? Det gør en 65-årig mand jo heller ikke. Men mm. um, man, man kan virkelig opsamle meget viden, hvis man spørger folk og lader folk fortælle om deres liv. Mm. Um, og jeg tror helt ærligt, jeg tror det er derfor, jeg blev borgmester igen. Um, jeg kan jo også... Altså, valget var jo helt skørt på den gode måde. Og så mange socialdemokrater er der altså ikke i på kommunen. Det ved Nej, jeg, det er ja. der ikke. Nej, Nej, <laughs> det er der ikke. Så der er jo mange blå politi eller blå vælgere, der mm -hmm. også har stemt på mig. Okay. Øhm, men min politik er jo stadigvæk den samme. Jeg mener jo det, jeg har ment altid. Men jeg tror bare, at de føler... Hvad er dine tre hovedpunkter? Ordne økonomien. Og så øh, brænder jeg rigtig meget for folkeskolen. Og jeg vil gerne sætte folkeskolen fri. Lad mm -hmm. dem bestemme noget mere selv. Øhm, og så øh, har jeg et svagt punkt for... Unge mennesker, der har det svært, lige meget om de så har baggrund eller ikke. Ja, ja, ja. Unge mennesker, der står alene, er ensomme, uden for et fællesskab. De har mit hjerte, og dem bruger jeg meget tid på her. Ikke? Nice. Så det er ligesom det. men Det er nogle gode ting. Ja, det synes fordi jeg du også. Har lidt af det du har lidt af det hele. Ja. Du, ikke? Man skal ikke glemme økonomien. Nej, men det var fordi, det skulle jeg jo rydde op i dengang. Ja, ja, ja. Øhm... Det skal jeg ikke huske at lukke så meget mere. Det går godt med er en nu. vigtig ting også, men penge er ikke alt, men det er en det. Anden side at snakke. Du snakker, du nævner sådan at de sidste ord, du siger, det er ensom, ikke? Så ja. har jeg set dig udtale, at det faktisk er faktisk en ensom post at være borgmester. Mm. Hvorfor er det det? Er det, fordi du sidder alene på kontoret, eller? Af, ja, det er det ene, ikke? Ja. Ja, men, men I har jo også været her. Har, du har jo set, ja. at jeg har jo kollegaer. Ja. Øhm, men... De kunne godt lige skrue lidt op for det her kontor til gengæld. Sorry to say. Ja, det er ikke sådan det mest. Kædene øhm... passer ikke til kontoret. Det er rigtigt. Nej, men det er jo Men det er jo også en måde at bevare mig selv yeah. på. Jeg kommer jo ikke fra et liv, lej, lej, hvor der okay, var bling du, du, og guld. Okay, og... okay, så det er meget smart. Jeg så det giver dig det sådan er. et beskedent øh, kontor, ja. for at du ikke får storhedsvand. Det, det giver jeg. god mening. Ej. Jeg har i hvert fald valgt at bevare det sådan her. ikke? <laughs> ja. øhm, nej, men når det er ensomt at være borgmester, og det er det tit, desværre, men det er det, og det, jeg vil også lyve, hvis jeg sådan sagde, at det ikke var det, mm. så handler det ikke om, at jeg føler mig alene. Fordi mm. jeg har vildt gode kollegaer. Jeg har vildt, Øh, gode folk omkring mig, som både hjælper og som også sparer med mig. Mm -hmm. Men når beslutningen skal tages, om vi skal gå til højre eller venstre, om vi skal ja. fyre mennesker eller spare, eller om vi skal bruge pengene på grøn omstilling eller folkeskolen, eller hvad det nu er, de store spørgsmål mm. hele tiden, det er mig, der skal tage dem. Det er mig, der skal træffe den beslutning. Ähm, og det rum... Jeg kan godt få sparring, og jeg kunne godt spørge dig om, hvad synes du? Mm -hmm. Men du kan ikke tage beslutningen for mig. Nej, og den nej. følelse kan... Men tager du beslutninger fra mavefornemmelser, eller tager du blandt andet... Ja. ja, det gør jeg faktisk. Ja. Altså, um, der er jo mange, der tager på stats jo generelt, i hvilken som helst Ja, det tror jeg ikke på. Nej. Jeg, jeg, jeg prøver ret tit at, at træffe beslutningen efter, hvad mærkes rigtigt. Selvfølgelig har læst op på... Ja, ja hvad betyder alt det her for Klar. økonomien, hvad betyder det for borgerne, hvad betyder ja. det? Men i den sidste ende, hvad så er det rigtigt at gøre? Ja. Fordi jeg ved jo, at når jeg har taget beslutningen, så skal jeg også gå ud af døren lige om lidt og møde ja. de mennesker, jeg har ja. taget en beslutning på vejen af. Ja. Jeg møder jo borgerne i Holbæk hele tiden, ja. og det elsker jeg. Men hvis jeg træffer en beslutning, jeg ikke kan stå indenfor, så er den altså svært at forklare ned i brusen dagen efter, ikke? Så det er vigtigt yeah. for mig, at alt jeg lige beslutter, jeg skal kunne forklare det, for jeg møder mennesker. Ja, for der er jo mange politikere der er øh, sjovt nok øh, bare lige, oh der er lige en hype lige nu. Yeah. For mig jeg set sit øh, politik faktisk som øh, når der er valg, som øh, at øh, jeg er en rapper der har lavet et album, mm -hmm. så nu skal jeg ud og sælge rigtig mange yeah. albums. Og så trækker du dig tilbage med folk Og, mens og så, at så laver jeg det, det. det mest populære musik som streamer på Spotify, yeah. og det gør mange politikere Og Så siger de så at okay, det her det er meget populært lige nu, når man snakke om det, fordi at og så når de så endelig bliver valgt. Men så uh, det glemte vi helt det, der blev snakket mm. om. Hvorfor gjorde det om For at få nogle stemmer. Ja. Og det er jo det, jeg hører lidt sige, at det kunne du ikke stå indenfor. Du kan ikke stå indenfor, så du, du, du står for det, der er din, i dit hjerte, og det er når og ja. alle de her forskellige ting. Og det er jo det er super vigtigt. Ja, det, fordi, det er der nu, det, det, der, gør, der... Jeg kan være i det. Ikke? Ja. Og jeg tror, der er jo alle mulige grunde til, hvorfor der sker det med politik, du ja. oplever. Valgkamp. Ja. Det er også fordi, de rører ind, tror jeg, i et system, der bare sådan, opsluger ja. dem, og så glemmer de måske. Ja, og få det for klart. Der kan være alle mulige grunde. Jeg ved jo Men jeg ikke, kommer om det også. Jeg kommer også fra et sted, først og fremmest område og land også, hvor man er kritisk. Altså, du, ja, ja. du ved omkring en masse ting med samfund og politik og stat og alt det Det er jo ikke synes, kun dig, der har det sådan. Det er nej. nej mange, nej, der har det sådan. Ja. Ja, man, det, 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 det er kun godt, at der ja. er nogen, der, der ja, er kritisk kritiske i forhold til nogle ting, ja, fordi ja. At, hvis der ikke var det, så ville verden se anderledes ud. Hvis ja? der ikke var bare... Malcolm X, hvis der ikke var alle de her forskellige mennesker ja, gennem ja. historien så vil vores øh, rettigheder, og vores ting, skal forskellige ting, se anderledes ud. Så øh, ja. det er vigtigt, at stille sig Det er faktisk noget af det, jeg sjovt nok har lært meget af vores samtale i dag. Mm. Vi tager lige tre hurtigt til yes. sidst, fordi så skal vi slutte af jo. Ja, det er rigtigt. Når man er på mester, så skal man lave ret mange ting, ikke? Ja. Altså også ud over politik. Mm. Hvad kommer mest bag på dig? Æ, mærkelige oplevelser, jeg har haft. Nej, bare sådan lidt. Hvad kommer mest bag på dig, sådan lidt, som, efter du er blevet borgmester? Hvad så? Det faktisk jeg blev jo, jeg tror faktisk det der har chokeret mig mest, men som jeg også elsker mest nu. Ja. Jeg vidste ikke. Du svarer to på en gang, du er klog nok med okay, den tid. Det vidste oh, jeg ikke. <laughs> ja, var også, hvad år, kunne du bedst lige på næste spørgsmål? <laughs> men ja, da jeg blev borgmester, der havde øh, jeg havde aldrig været nogen leder før. Kun de der piger på okay. ikke? som jeg sagde. Ja, ja. Altså, Men nu, jeg havde aldrig været nogen leder før. Der var før, også en ni ja, år, ikke? Ja. Det jeg ikke <laughs> øhm, Nej, jeg havde jo tænkt, at det at være en dygtig politiker, en dygtig borgmester, handlede udelukkende om, hvor meget politik kunne jeg producere, hvor meget politik kunne jeg få igennem. Ja. Og det, jeg ved nu, og det, der kommer mest bag på mig, og det, jeg elsker mest, det er, hvor meget ledelse der er i at være borgmester. Altså, når jeg det, jeg kommunikerer på mine sociale medier, det, jeg mm. fortæller i interviews nu, det, som jeg øh, snakker om, når jeg sidder og spiser med medarbejderne nede i kantinen tidligere, det gennemsyrer hele organisationen. Altså, fordi de kigger på hvad mener den øverste, boss, mm -hmm. ligesom mm -hmm. yeah. er vigtigt, og når jeg taler rigtig meget om folkeskolen for eksempel, mm -hmm. så gennemsyrer det alt, hvad vi ligesom laver. Yeah. Øh, mit humør er også vildt afgørende for huset her. Altså, hvis jeg kommer ind en dag og er i mega dårlig humør og smækker med døren og skaller ud og er en dårlig udgave af mig selv, så betyder det at medarbejderne, når der ringer en borger ind, så skælder de borgeren ud nemmere. Yeah, yeah. Ikke? Og, du, altså at alt du hvad jeg gør yeah. hele tiden. Og, og, og omvendt, så hvis jeg og det har jeg, jeg har meget klare holdninger til, hvordan jeg gerne vil have, at vi taler til borgerne. Mm -hmm. Jeg vil have, at det handler om respekt, og vi skal gøre det ordentligt, og mm -hmm. være nysgerrig og lytte til hinanden og ja. sådan noget. Og det er virkelig gået op for mig, hvor meget jeg kan påvirke øh, kommunen, hvis jeg leder den ordentligt. Så lederskabet er det, der har overrasket dig mest, men også det, der gør dig mest øh, glad. Ja, på en det er anden også måde, det, der gør mig mest stolt. Og, øh, inspireret og, ja. og sådan noget. Ja, når jeg kan ja. mærke, at ligesom. Når Jeg kan mærke, at medarbejderne er glade, ja. fordi jeg har gjort noget godt. Klar. Så bliver jeg enormt stolt. Eller hvis jeg ligesom, jeg vidste bare ikke, at lederskabet betød så meget. Jeg havde Nå, troet, at jeg bare skulle komme i de rigtige politiske ja, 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 dagsordner. Ja, Og det skal ja, ja. jeg jo også. Men de du skal også jo brug lede dit team jo. Ja. Ja, ja, præcis. Og det er, det er faktisk jeg tror jeg noget af det sværeste. Ja, særligt fordi der jo er... 4.200 medarbejdere i ja, kommunen, ikke? Der er ja, rigtig mange. Jeg kan ikke engang øh, øh, være en leder på mit futsalhold. Det her har <laughs> været nogle gange mit hoved er ved at eksplodere, så du klarer det rimelig godt. Ja. Her på falderæbet, øh, mm -hmm. vi starter jo altid en podcast med sådan her, mm -hmm. her, så kommer der udspring, der kommer til gengæld fucking meget udspring i det her afsnit, mm -hmm. fordi at det er politik, betændt emne, passioneret emne. Og så slutter vi altid af med øh, fremtid, eller ja. no, sådan lidt, hvordan går det lige nu? Og, altså så skal du ud og være, øh, altså hvad skal du være ude i EU eller eller ja. så forstå mig ret hvad er din sådan, fremtidsplan og hvor du nu altså, Hånden hånd på hjertet ikke? Ja. så har jeg det sidste Eller ja, har du det bare gået i ja, at for de sidste par, særlige par uger efter ja. valget, ikke? Ja. efter årsskiftet der har jeg haft den vildeste følelse i kroppen. Mm. Alle år jeg har været borgmester har jeg elsket det, mm. men pludselig har jeg, jeg har fundet en ro lige nu efter valget. Øhm, jeg er glad hver dag jeg går på arbejde lige nu. Så jeg er enormt optaget af at nyde det helt vildt lige nu. Så derfor faktisk har jeg ikke lagt nogen sådan fremtidsplan, udover at jeg bare ved, at så længe jeg er glad for at være her, så længe jeg føler, at jeg gør en forskel, så længe borgerne er tilfredse med mig, så skal jeg være her. Og jeg tror, der findes for mange karrieremennesker, som hele tiden tænker, hvor skal jeg være om fem år, eller om 10 år, eller om 15 år. Og faren ved det er, at man glemmer at mærke, hvor jeg er lige nu. Hvad, hvad, hvad er rigtigt for mig lige nu? Og jeg tror bare, at jeg, jeg er egentlig ret stolt af at jeg kunne sige, at jeg ved, Holbæk er rigtigt for mig lige nu. Og det føles rigtigt. Så sådan... Øhm jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg skulle være borgmester for evigt. Fordi ja. det der er der ikke nogen borgmester, der skal. Det skal mm. man ikke lade, det skal man lade være med. Kun øhm, også... i Montenegro, kan du være det plus 30 år. det skal man ikke. Det er ikke? det, jo, det, det, er det helt mest korrupte, her. Ja. om. skulle du være minister i et land i plus 30 år? Det det normale land, så skifter du måske hver 6. og 8. år. Og du har du ja. jo Montenegro og Iskold. Men sådan, vi har eller, også i Danmark nogle faktisk... borgmester, der har siddet. Virkelig længe. Ja, jeg tror ikke, det er lidt godt ud, for kommunen. Jeg, Ej, jeg det tror, det er godt at blive lang. skiftet. Ikke? Øh, men det er lidt farligt, når du er så ung. By the way, til dit svar, ikke? Ja. kan du så podcasten hedder? Rejsen. Ja. Hvad var det, du indirekte lidt sagde der? På en eller anden måde, ikke også? Mm. I alle 40 afsnit, jeg har lavet, mm. kommer jeg til at få folk, uden at jeg selv spørger dem, mm. kommer de til at sige, at at rejsen er lige så vigtig som målet og det, og det sagde ja, du lige det er, der ja, ja, men Så det er jeg helt, helt gør lige sådan her i mine hænder <laughs> Fordi det viser at jeg er verdens bedste interviewer Ja Men, jeg, men, men jeg, der har du mig helt Fordi ja. jeg er meget meget enig mm -hmm. øhm, Og jeg tror også Altså jeg er jo 29 år balance. og borgmester Så jeg er også enormt ambitiøs Ligesom dig er Det er det der er problemet menneske, Det er så altså svært at altså, ikke at, at begynde at slag svært. På ja. at være en tilfreds Mik Mill siger jo altid hustle like you broke. Ja, men det er rigtigt. Det er sådan lidt... Uh, det var... Men det er helt rigtigt. Og det er vigtigt at, at bevare det. Jeg tror også bare for mig, så handler det om, at der er jo rigtig mange, der tror, at hvis man skal øh, udfylde sit talent i politik, så mm -hmm. skal man på Christiansborg. Men prøv at tænke engang at, at kunne få lov til og den by og den kommune, jeg elsker og altid har elsket, mm. den jeg valgte til, og alle andre flyttede væk, mm. nu kan jeg få lov til at gøre en forskel her. Hvorfor mm. skulle det være bedre for mig at komme på Christiansborg? Helt ærligt. Altså, Nå, jeg, ja, ja. At jeg vil så gerne også sådan, vise, at lokalpolitik, det kan godt være, at man ikke får lidt ligesom, og, ja, ja. og Du kan ændre sindssygt Du kan ændre meget. meget mere, fordi du ligesom, altså, Bradway siger jo også, da der spørger mig om charity, ikke? så siger han, prøv at her, ærlig snakke, hvis jeg kan ændre noget for et menneske. Mm. Ikke også? så har jeg virkelig gjort meget. Yeah. Altså ikke det snart. Mm -hmm. Og du gør det jo bare for lidt flere mennesker, ikke? Yeah. Så, Man øhm. kan virkelig gøre en forskel yeah. i kommunalpolitik og, og det fede er for også nok. som vi snakker om før, det behøver ikke blive så sort hvidt nej. fordi det handler bare om okay, vi har den udfordring, hvordan ja. løser vi det? Ja, hvordan gør vi det sammen? Ikke ja. så meget. Alt det der. Pis. Andet. Nej, nej, bare løsningsorienteret. Det du skal fedt. have stort tak for øh, for den her tid, og jeg er virkelig sådan blevet meget inspireret på en masse ting i dag. Og fedt. det er det, jeg elsker ved at interviewe noget, som er så modsat, hvad jeg kommer ja, fra, eller bevæger mig i, eller sidder og snakker med til daglæger. Mm. Øhm, jeg kan se ilden i dine øjne, jeg kan se passionen i dine øjne, når du snakker om diverse ting, og det, det er altafgørende for at kunne lave ændring for noget. Det tror jeg tror også. Jeg vil jo heller ikke gå så langt med det den forening futsalhold, jeg har. Øh, fordi jeg mister jo kun penge faktisk, hver gang jeg bruger Nej, men det gør jeg jo. Men vi har lidt større mål i, i, med, med det hold, mm. som ikke kun er sportsligt, yeah. som også er nogle andre ting. Fordi jeg mener, at igennem sport kan man gøre en masse ting. Helt ved. Helt ved. Øh, og, og også igennem musik og kultur generelt. Så at, øh, men ja, øh, tak til alle, der har lyttet med. Jeg tror, at i det her afsnit har vi fået en masse anderledes lytter, som måske er interesseret som har for politik og aldrig nogensinde har hørt den her podcast. Så... Øh, jeg håber at, at I har nyt tiden og jeg har i hvert fald nyt tiden rigtig meget med dig. Ja, lige meget. Og tak, tak for du kom til Holbæk. Jeg ja, selv tak. Altså, du ved, det vil jeg jo gerne. Du siger bare til, når vi skal det lave et eller andet. Du har uh, min kontaktinfo, så hvis jeg lige pludselig skal klippe en bane op eller komme og lave paddletræning med også sagt, børnene. Du skal på Harleken, Vi skal på Harleken, så. Vi skal på Harleken ja. og så skal vi lave paddletræning med børnene fra områderne, og, og der står hosted by me. Okay? og så kommer vi ud og så laver vi træning og spiller, og det, det har du mit ord på. Det ja. får så får du hands. Så tager jeg også kæden med. Jeg på, at det bliver snappet. Det skulle da ikke tage med. <laughs>